iTunes er det program, der samler alt dit digitale indhold. Din musik, din film, dine bøger, dine lydbøger med. Her vil jeg vise dig, hvordan du tager dine gamle CD-plader, det kunne eksempelvis være den her, og lægger den ind i dit iTunes-system, sådan så du fremover kan høre den på dine ejeapparater. Og det jeg gør her, det er ganske lovligt. Det er en deal, Apple har lavet med pladeselskaberne. Jeg tager min CD, og så sørger jeg for, at iTunes er åben på min Mac eller min PC. Så sætter jeg CD'en i distræet, og så lader jeg faktisk bare iTunes klare resten. Lige om lidt så opdager den pladen og spørger, om den skal importere den. Se, nu har den fundet og søger i databasen, om det er en lovlig købt CD. Og det var det. Står der her, vil du importere CD'en Top med Poppen, disk 1, til dit iTunes-bibliotek. Og det svarer jeg ja til. Så kan du se, nu er den i gang med at importere sangene, og det går rimelig hurtigt. Mens den står og importerer, så er det en god idé at gå ud og finde albumcoveret, altså billedet af CD'en. Der plejer jeg at bruge Google, så skriver jeg cover, og så et mellemrum, og så CD'ens navn, i det her tilfælde hedder den Toppen af Poppen. Og når jeg så har fundet søgeresultat, så trykker jeg på billeder, kigger dem igennem. Jeg tror, vi prøver det der i stedet for. Det gemmer jeg så. Og i mit tilfælde, at jeg kun skal bruge det en gang, så vælger jeg at bruge det, gemme det på skrivebordet. Så er det hurtigt at smide ud igen. Når jeg så gemt det. Så blev iTunes færdig med at importere CD'en. Du kan se, der er grønne hakker hele vejen. Og nu ved jeg jo, at det er Toppen af Poppen, jeg leder efter, så jeg går over i mit musikbibliotek. Og jeg vælger, at jeg godt vil have det med Coverflow. Det ser lidt pænere ud. Så tager jeg lige alfabetisk, og så leder jeg efter Toppen af Poppen. Og her var den. Der markerer jeg så det første nummer. Og så trykker jeg på Shift og markerer det sidste nummer. På den måde er alle sammen markeret. Jeg trykker på den pil her nede i hjørnet. Og så tager jeg simpelthen mit billede, jeg har herude på skrivebordet, og trækker ind hertil. Og så slipper jeg. Og så spørger jeg, om jeg er sikker på, at jeg vil ændre billederne, og det vil jeg. Og så går der et øjeblik. Så lægger den ind på alle numrene. Og på den måde ligger nu coveret her, Toppen af Poppen. Det næste skridt, det er jo så, når du har lagt alle dine sange ind, det tager jo sin tid, så gør det over nogle dage, en weekend eller noget. Når så du har lagt alle dine CD'er ind, så kan du så køre dem ud på din iPhone eller din iPad. Nu har jeg så via kablet sat min gamle 3G iPhone på, for at vise, hvordan jeg synkroniserer musikbiblioteket. Telefonen er her, men hvis jeg går i musik, så siger jeg, at jeg vil godt synkronisere musikbiblioteket. Man kan så vælge det hele, eller man kan vælge selv at vælge, hvilket af musikken, der skal synkroniseres telefonen. Det valg tager jeg som regel, men det er smag bag. Hvis du bare trykker på det hele, så tager den alt. Og den nye, den ligger her. Forskellige kunstnere. Toppen af Poppen. Og det beder jeg så om at synkronisere. Og så går der et øjeblik, og så synkroniserer den den CD, jeg lige har lagt ind. Selvfølgelig går der en del længere tid, hvis du har lagt hele din CD-samling ind. Og mit råd er, at hvis det er hele din CD-samling, du skal synkronisere til et ejerapparat, så lad være at bruge Wi-Fi, så brug kablet i stedet for det går altså en del hurtigere. Så skulle den være færdig, så nu kan jeg tage iPhone'en fra, og så kan vi jo se, om musikken er kommet frem. Og som du kan se, så ligger hele mit Coverflow nu på telefonen. Og CD'en ligger her også, hvor man kan spille, hvad man har lyst til. Så sådan lægger du dine CD'er ind i iTunes og derfra ud på dine ejeapparater.